Hej. Ja, I kender sikkert mig fra Freaky by Siri. Ja, det er også det. Og det er vores nye kameramand, Mathias. Ja, sammen. Ja. Ja. Og vi skal lave en film om hooligans. Ja. Så med, han er kameramand, han skal styre kameraet. Så er det mig, der kommer til at være hovedrollen. Ja. Så vi skal til at begynde nu. Ja, og vi skulle lave en film om, hvordan man bliver rigtig fodboldfan. Ja, Brøndby. Husk, du skal have det rigtige ting. Jeg har shorts, klæde. Jeg har også en trøje, men den har jeg bare ikke lige med lige nu på. Og så har jeg en hue, og så har jeg en helt egen ven her. Okay, vi skal lade som om, vi er på stadion nu. Jeg skal lige have puden. Ja, tak. Og så skal han sætte sig på det. Der sidder han så fint. Fint og flot. Godt. Vi sidder på stadion, der drikker nogle øl. Og så er det mine venner, de kommer ind. Halsteklæder op i vejret, og så begynder du bare at synge. Ja, og så synger du bare. Og så sidder du der og prikker til de venner, og griner lidt og drikker en bajer. Men så, når vi så er færdige med kampen, og du lige har vundet 3-1 over FCK, så kommer ud, så begynder de at komme derhen og provokere. Hvor står du med at blive bandig? Og så går du bare hen til dem og siger, hvor står du med de der band bare? Så går de ind og skubber dig en cola væk, mand. Og så går du bare hen, tager du den her. Den her til hovedet, den her til maven, den her til koglerne, det er til knæet. Og så gør du bare sådan her. Og så kan jeg love dig for, så sidder han dernede, og han siger, og så gør du bare sådan her med det der toghånd bare. Lige i på, så kan jeg love dig for, sådan helt løb. Og det, så er den blevet rigtig fodboldfan. Ja, og som tak, jeg siger, det er sådan, du er det. Sådan bliver fodboldfan. Dig, bare i skærmen. Husk, det er sådan. Og så altid når du så gør det, så når politiet, så kommer gående bare rundt i byen, og bare så ude i byen, så begynder du bare at kaste sten i flere politier, og rammer lige i hovedet. Så de har hjelm på og kaster med toggas og sådan noget, så kaster du bare med romerlys og bare fyrer dem efter dem. Ja, og siger dig, det gør også. Ja, det er sådan, det skal være. Og vi er ligeglade. Når politiet så begynder at løbe efter dig, så spænder du bare væk. Ja, det var så det, jeg havde til dig i dag. Til jer bag skærmen. Husk, det er sådan, du bliver en rigtig fodboldfan. Ja, og det var så det, vi havde for den dag. Det var også den første mand på jobbet. Og vi vil gerne sige farvel og ses. Håber I ser alle vores film. Farvel!